Hvis du går og føler dig som nul og niks, kan du altid blive universitetsstuderende. Så er du da på vej til at blive til noget. Du kan blive professor. Det fineste, man kan være blandt forskere. Men først skal du ud på noget af et forhindringsløb. Først skal du studere i 3 år og skrive en bacheloropgave, så er du bachelor. 2 år mere i laboratoriet eller blandt bøgerne, gerne med et smut omkring et fint udenlandsk universitet, og så er du kandidat. Har du været slidsomt dygtig, og er du blevet gode venner med din underviser, kan du også blive godkendt til et 3-årig forskeruddannelse, så er du Ph.D. Det rører omkring 10 år af dit liv, og du er uddannet forsker. Det giver sikkert respekt fra din onkel, som er tarmrenser, men blandt de andre forskere bliver du stadig regnet for nul og niks. Du har nemlig hverken en af de fine akademiske titler eller en ansættelse på et universitet. Du er nu nået til næste bane, og som i et computerspil bliver det hele bare endnu sværere. Nu skal du konkurrere mod alle de andre kloge forskere om at få et arbejde på universitetet, og ikke mindst er der rift om pengene til at forske for. Du har nu øjnene fast rettet mod at blive adjunkt. For er du først adjunkt, er du godt på vej til at blive lektor. Men indtil da skal du vise, hvad du dur til, for eksempel i en tidsbegrænset ansættelse som postdoc. På et tidspunkt laver universitetet et jobopslag, hvor de søger en adjunkt i et fast adjunktur. Adjunkten skal vide noget om det, du er ekspert i. Hurra! Selvom mange andre forskere også søger stillingen, bliver du ansat. Hurra! Du har skrevet nogle fine forskningsartikler, der er blevet publiceret i anerkendte tidsskrifter. Hurra! Årene går. Som adjunkt skal du udvikle dig som forsker og vise, hvilket talent du er, så du forsker og underviser på livet løs. Efterhånden har du skrevet så mange gode forskningsartikler, at du synes, det er på tide, du bliver lektor. Du sender eksempler på din fine forskning til et bedømmelsesudvalg. De giver dig ret. Du er så god, at du kan blive lektor. Nu har du været i gamet i over 20 år, og du ved virkelig noget om dit forskningsområde. Faktisk ved du så meget, at du er en af landets absolut førende eksperter. Nu kan du skrive en doktordisputats. Den fineste akademiske afhandling, man kan skrive i Danmark. Igennem flere år slider du, ved siden af almindelig forskning og undervisning, med at skrive din doktordisputats. Når den er færdig, bliver den bedømt af verdens førende forskere på området. Hvis de synes, at afhandlingen er nyskabende og grundig nok, får du lov til at kalde dig doktor, og du får en doktorring på fingeren. Når du flasher den, får du virkelig gang respekt på universitetet. Nu er du en super dygtig forsker. Virkelig dygtig. Så dygtig, at du selv synes, du egentlig burde være det fineste af alt, professor. Og det synes universitetet også. Ledelsen har besluttet, at din forskning er så god, at du er professoregnet. Desværre er der kun plads til 1 professor i din afdeling på universitetet. Han er gammel, men stadig livskraftig. Men heldigvis ligger dit universitet i international konkurrence med verdens andre universiteter. Og i andre lande er der tradition for, at flere dygtige forskere får professortitlen. Så for at det ikke skal se ud som om, at dit universitet har ufattelig mange andenrangsforskere, får du og et par kolleger titlen professor MSO. MSO står for med særlige opgaver. Den særlige opgave er, at du i løbet af 3 til 8 år skal bringe din forskning op i den absolute verdensklasse og på den måde profilere universitetet. Når dit professorat MSO udløber, bliver du igen lektor. Det er en sur beat. Men heldigvis går den gamle professor kort efter på pension, og du søger jobbet og overtager hans stol. Tillykke, du har nået toppen blandt akademikere, du er nu professor. Det giver dig en stor troværdighed og en masse administrativt bøvl med de ansatte i din afdeling.